Lunke, det er ved at være noget tid siden, at vi har talt sammen her foran kameraet, og ja, der er jo sket meget, fordi vi har i den grad medvendt 5 ligasejre i streg og avancement i pokalen. Prøv lige at beskrive den periode, vi befinder os i PT. Jamen, det kan vi vel betegne som en glimrende periode. Som du siger, vundet 5 kampe og videre i pokalen, og så har vi så 2 kampe her, af 3 kampe i næste uge, kan man sige, hvor vi spiller søndag, torsdag og søndag. Så det kører bare derudad, men fedt med en stime, og det vil vi selvfølgelig gerne holde kørende. Du har også haft en travl sommer, hvor du og de øvrige trænere har sagt goddag til hele 12 nye spillere, der alle sammen skulle integreres på holdet. Det er i al beskedenhed jo gået meget godt, men hvad har det egentlig været for en opgave, og er den løst? Ja, altså vinduet er lukket, så der kommer ikke flere spillere ind, men jeg synes egentlig, det har været en fin opgave. Altså, det der vindue op i sådan et 2. Der var dem, der kom tidligt ind allerede i juni måned, og hurtigt kom ind i sagerne, og så er der dem, der er kommet ind i sidste øjeblik, som vi så har arbejdet med her på det sidste. Men det har været en hektisk sommer, men jeg synes, vi har fået rigtig mange gode, dygtige spillere ind, som har været virkelig både hurtige og igen dygtige til at falde ind på holdet, så det har været fint. Ja, for det virker som om, at de er faldet ind på holdet, og i vores spillestil, der består af et offensivt mindset og en rask må det gå tilgang, når vi råber bolden. Ja, og det er faldet til, men jeg tror også, det er noget med den måde, vi scouter dem på. Altså, hvis vi vil have nogle andre type spillere, så skulle vi nok også spille en anden form for fodbold, så vi scouter dem også på, at det er folk, der gerne vil spille fremad og offensivt i deres mindset, uanset om de skal forsvare, eller om de spiller længere frem på banen. Og så er Esbjerg jo en rigtig fodboldby. Når det går godt, så drømmer omverdenen hurtigt, og heldigvis for det. Er det noget, du mærker i truppen også, eller skal du gøre en ekstra dyd af lige nu og trække lidt i håndbremsen og holde benene solidt plantet på jorden? Nej, altså det er jo... nu har jeg jo efterhånden været her i et stykke tid, ikke? Så uanset om vi er ved at rykke op fra den ene eller den anden række, så handler det jo på en grund om bare at koncentrere sig om næste kamp, og på søndag, der hedder det videre, og det er det eneste, vi koncentrerer os om. Og så på et eller andet tidspunkt, så sætter vi 2 streger under det, vi har nået, og så ser vi, hvordan det er gået. Men og den er spillerne med på. Altså det handler om videre over søndag. That's it. Og apropos videre over søndag, hvad bliver det for en opgave? Jamen, det bliver lige så bøvlet som alle andre kampe. Der er ikke nogen nemme kampe i NordicBet. Det tror også, du kan se på resultaterne. Ikke bare vores egen, hvor vi vinder en 4-3 sejr herude over 93, men også alle de andre resultater. Det er jo uafgjort, eller så der det ene hold vinder lige med en. Så der er ikke rigtig nogen fast rytme i det der, men vi gør vores bedste mod videre, så er jeg sikker på, at det bliver godt.